også en Kim, men det er ikke jeres formand. Det er Kim Larsen. Det går over enhver forstand. Jeg er sådan en rapper, der bruger en hel masse håndtegn. Jeg er ikke TR, jeg er PERTR, altid online. Det vil sige, at man aldrig er fri. Fra 9 til 4, altid kigge på en skærm eller et papir. Ved du hvad jeg synes det er? Det synes jeg det er rimelig skod. Men jeg har et arbejde man kan, jeg er tillidsrepræsentant. Og det er mit lod. Så jeg kommer som et lyn. Det her det er glad gensyn. Med en masse kolleger. Giver dem hånden, siger hvad så det er. Det bliver lidt blandet, for de kommer ligesom fra hele landet. Nogle er i slips, nogle er i skørt. De sidstnævnte, de skal have en lille flørt. Så står man der og snakker. Så er der en, der spiller op ligesom Steinbakker. Jeg står lige og snakker med en kone. Så bliver der igen tændt for den mikrofon. Når du så kommer på en taleliste, kunne du ikke bare viske? Jeg vil bare gerne snakke, men der er bare nogen, der ikke kan slå bak. De spiller bare den samme og den samme og den samme og den samme plade. De skal bare op på den talerstol. Ligegyldigt hvad. Men ved du hvad? Jeg sidder ved siden af nogle dejlige damer. Og jeg bliver helt rød i knuppen, så jeg matcher de lokale faner. Så jeg siger, fylder for den røde fan. Fyld for fan, nu er det vist på tid, at jeg skal på banen. Og det er så der, at jeg spørger, om hun ryger, og jeg har en lighter. Man kan sige, at jeg så er lidt en hyperlokal lobbyarbejder. Og prøver lige så stille at lokke hende ud på nogle svar. Ikke fordi jeg render rundt og tror, at jeg er den helt store hardcore HK-star. Nej, og jeg vil ikke give en øl, for jeg vil gerne spare. Så jeg tænkte, at vi kunne tage på lobbyarbejde, og du giver ned på Spunkbar. Det vil være rart. Så lad os se, om det kunne blive forklaret. Men vi skal komme til en punchline. Og at vi er altid online. Der er altid endnu en mail, endnu et brev på mit hardbrev. Men ved I hvad? Jeg er en fløj, så det er ikke altid håbløst. Ikke helt. Jeg er en hverdagshelt. Og det er så der, hvor hende nede på Spunkbar begynder at smelte. Jeg kan mærke hendes dunkende røde hjerte. Det vil sige, hun blev en vådtøs. Det er sgu da ikke helt håbløst.